Hvad er det, vi skal finde med i dag? Zombiehospitalet. Zombiehospitalet, ja. Ja. Og hvad tror du, der foregår inde på sådan et hospital? Så rette de her zombie, hvis de bliver slået nogle mennesker med pistoler. Hvis de bliver skudt af nogle mennesker med pistoler, ja, så skal de ind på hospitalet, ikke? Ja, hvis de bliver skudt pande, så dør de. Ja, men så kan de ikke rigtig komme på hospitalet, hvis de er døde, eller? Ja. Nej, det kan man ikke. Hvis man lige bliver skudt i hovedet, ikke? Så er det ikke så godt at være zombie. Er det rigtigt? Ja, man skal være en menneske stød for. Ja, et menneske? Ja, vi får se, hvad der sker på zombiehospitalet. Ja, men dem er det ikke zombie dem her. Her har vi zombiehospitalet. Og her har vi lægen. Ja. Far, Rødman skal, han skal være stille, fordi der er en zombie. Ja. Hej, jeg er Susanne, og jeg er zombielægen her på hospitalet. Vi er slået op i Hvidovre. Vi ligger lige ved siden af Hvidovre Hospital. Far, ja. Det vil Rømme gøre. Han ødelægger klasser. Han ødelægger klasser. Ja, vi har altså nogle vandalister, som det hedder, udenfor, som smadrer bygningen. Det må du ikke. Du må ikke smadre bygningen. Hvad? Nå, nej, det må man ikke. Godt. Vi skal... Rømme kommer ikke ødelægge klasser nu. Nej, vi skal videre historien, ikke? Rømme kommer nu. Og hvor mange patienter får du om dagen? Ja, jeg får en sådan 3-4-5. 100 om ugen, som men, kommer forbi. Men der kan godt komme mennesker og skyde zombie. Ja, det kan det godt. Vi har den første patient, der kommer ind. Han er ikke en arme. Eller... Hvad er der galt med dig, skadet? Ja, jeg tror, jeg er ved at blive lavet om til zombie. Nej, skelet, du er ikke zombie. Du er bare et skelet. Nå, undskyld. Jeg blev bare henvist her til det her hospital her. Okay. Så går jeg igen. Ja, du spilder min tid, skelet. Jeg kan da ikke gøre noget ved dig her på zombiehospitalet, når du er skelet. Ja, du må altså kende din race. Okay. Men du må godt tage et bad. Der er sådan et mudderpål her. Mudderpål. Mudderpøl. Rømme kommer. Han snikker. Han går slowly. Han går slowly. Kommer en næste zombie nu. Ja. Rap. Skal slå på vinduerne igen. Hvem er du? Jeg er en lille rapan. Og jeg er en zombie rapan. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Det er sådan, at når jeg nærmer mig nogle mennesker, så bliver det ikke bange for mig. Men det er jo fordi, du ligner en an. Ja? Du skal have nogle rådne kinder og sådan noget. Ja? For at de bliver bange for dig, menneskene. Ja, okay. Men det er så deprimerende, at jeg kommer her, og så prøver jeg at bide dem. Så griner menneskerne af mig. Og så går menneskerne fra mig. Okay. Ja, du må ud og ønske. Altså, du må ud på træningsbootcamp. Zombie bootcamp. Okay. Skal jeg nok skrive... Tak for rådet. Jeg skal nok skrive dem op. Jeg tager også lige noget mudderbad. Den næste... Det er kaninen zombie. Far. Jeg vil have noget menneskekød. Far. Ja. Nu kommer Rødman. Han skal slå glaset til den runde. Nu må slå den. Han slår glaset. Far. Og Susanne siger, hvilken lyd var det? Hvad er det for en lyd? Der er nogen, der på vej ind. Han siger, nej, jeg vil ikke være en lyd. Lad os bare kigge på ham først. Hvis det er et menneske, så skal jeg nok slå det ned. Ja. Far. Au, au, au. Kaninen bliver slået. Jeg er zombie-piraten. Hvad laver du herinde, zombie-pirat? Jeg har ondt i min højre fod. Nå, så skal vi lige reparere foden lidt her. Jeg kan se, at det benet er faldet af. Ja. Du skal have et nyt ben. Jeg henter lige et nyt ben til dig. Dyt. Sådan. Tak skal du have, doktor. Skal ikke jeg har fået et nyt ben. Skal vi ikke bare dem her mennesker? Senere. Nu er det kun dem, der er her. Ja, jeg er Robin. Jeg gider ikke være zombie. Jeg tror faktisk, jeg er ved at blive lavet om til en zombie.
Hej Robin, hvorfor er du herinde? Jo, jeg synes altså, jeg er ved at blive til en zombie. Det er du altså ikke, Robin. Du er altså ikke en zombie. Det er du ikke. Jo, jeg synes, jeg er en zombie. Okay, men hvad er det, der gør dig en zombie? Fordi jeg oplever, at når jeg står op om morgenen, så har jeg ikke rigtig nogen hjerne. Så er min hjerne væk. Fuldstændig. Det er sådan, jeg går bare sådan... Det er som en zombie hen og bare spiser morgenmad, sådan... Og så skal jeg i skole, og Batman råber af mig. Ikke? Og jeg skal lave mine lektier hele tiden. Jamen, Robin, det er da normalt helteliv. Specielt under Batmans styre eller regime. Du skal da lave dine lektier, og så skal du afsted. Men jeg føler bare, det er et zombie-liv. Jeg føler, det er et zombie-liv. Det gider da ikke helt. Jeg var da ude at bekæmpe skurke og sådan noget. Og slå. Ja. Ved du hvad? Vi kan præstere på dig en lille is der, så som gik ud. Okay. Og nu kommer en næste zombie. Ja, så kommer han. Nu går han. Han glider. Han glider, ja. Betjen griner. Ja, Betjen griner, ja. Du glider. Ja, velkommen til. Tak skal du have. Og hvem er du? Jo, jeg passer dinosaurer, simpelthen i Jurassic Park. Og jeg tror faktisk, at jeg er blevet bidt af en zombie her. Kan du ikke lige kigge på ryggen? Jo. Et zombie-sår. Så skal vi lige have lidt bandage på. Jeg henter lige nødhjælpskassen her. Tak skal du have, doktor. Hvad skal jeg mere gøre? Jo, du skal drikke saftevand hver tredje time, og tage C-vitamin hver fjerde time, og hver femte time. Så skal du kigge dig i spejlet og sige, altså du skal lave lidt modstandskraft. Så skal du sige, jeg er ikke en zombie, jeg gider ikke være en zombie, og jeg ignorerer at være en zombie, jeg nægter det. Det skal du sige hver dag de næste 10 dage. Og tak skal du have, doktor. Så går jeg. Han går. Han glider på isken. Jeg er zombiehesten. Og hvad er der galt med dig, zombiehest? Må vi se? Ja, jeg synes, det er irriterende, fordi jeg er zombie. Der er ikke nogen, der gider ride oven på mig. Men det passer da ikke. Du skal da bare finde nogle zombie-venner, så vil de ride oven på dig. Tror du virkelig? Ja. Du skal tage til et sted, der hedder Jylland. Der er en masse zombie derovre, som kan lege med dig. Jylland, hvor er det henne? Det er simpelthen vest fra København. Så tager du over i Jylland, ikke? Så kan du ride derovre. Så kommer der nogle zombier. Ja. Så, når den er zombie-begrebet, så skal der ikke kæmpe med mennesker. Hjælp, hjælp, hjælp! Jeg bliver angrebet af en zombie! Far, nu kommer jeg ned! Dig. Hvad har du gjort? Jeg tager sgu da af. Hvem er du? Jeg er bare tigeren. Er du en tigerhund? Ja. Ja, du er en tigerhund. Hurra. Ja, jeg slap lidt. Altså, det er sgu hårdt at være på det her zombiehospital. Der er også andre zombier. Du må hellere gå hjem og lægge ned. Ja, jeg går hjem og lægge ned. Og putte creme på. Ja, det er hårdt arbejde. Ja, det er hårdt arbejde. Hurra. Og du rydder bare afsted til Jylland, og så er vi sikre på, at der er zombier derovre. De har en træningslejr for zombier, og så har de... Hvad har de mere i Jylland? Jo, de har sådan et åbent område, hvor der er en masse zombier i Jylland. Du skal bare lige spørge om vej i Odense. Det er sådan en lille prik på landkortet på vej derovre. Ja, det skal jeg nok. Tak skal du have, doktor. De venter så langt, for zombierne kommer efter dem. Ja, og hvem er det herovre? Bare gulemand, han sover. Gulemand sover? Hvad laver den gulemand? Bekæmper han andre uhyre? Er han god eller ond? Gulemand siger, når gramme zombierne, det tager for lang tid. Ja. Nu er de færdige, zombierne. Hvad skal den gulemand her? Han skal bare sove. Det er hans liv, han er simpelthen, han skal bare sove. Yeah. Og hvad laver ham der statuemanden, eller guldmanden? Guldmanden. Hvad laver han? Han kigger bare på zombiehospitalet. Han holder øje med det. Yeah. Hvis der skulle ske et eller andet, så holder han vagt, ikke? Yeah. Ja, det gør han, ja.
det er rigtig godt. Så nåede vi det hele i dag, ikke? Ja. Ja. Og så må vi lave noget spændende næste gang, ikke? Og hvad skal man gøre, hvis man bliver bidt af en zombie? Skal man så tage til Hvidovre? Og blive tilset af en læge? Ja. Ja, det skal man huske på, ja. Det er godt. Tak skal du have, Susanne. Det var fantastisk i dag. Du hjælp her på Zombiehospitalet. Vi fik et indblik i det. Ha' det rigtig godt derude. Hej hej hej.